Hej Nette. Hej Christina. Hvad har du dog på der? Jeg har taget en Sofia ned og delt på. Vores vintermodel. Vores vintermodel. I uld. I uld, ja. Og der er gås i den. Jamen altså, det er en nede af det. Og du kommer ikke til at fryse? Nej, det gør du fanden fisen ikke. Men flot er den. Den er så smuk. Nej, den er i tre farver. Den er i navyblå. Ja. Den er i grå. Og den er i brændt orange. Og så er der sådan lidt navyblå striber indover for at give det noget spil, ikke? Men altså, den er i tre farver. Hvad størrelse er du på? Jeg har en 2XL på. Og der er lommer i? Der er lommer i. Den får os fra ekstra small til 4XL. Mm. Du har sat den sammen med vores Sofia-top. Sofia-top, ja. Ja, og en Paloma-cardigan. Og en Paloma-cardigan, ja. Jeg lægger dem nedenunder, så du kan købe hele sættet, hvis du har lyst. Og et fint lille bælte. Vi har så mange flotte bælter. Hvad har du på størrelse i bælte? Jeg har en XL på i bælte. Ja. Ja, fordi det, der er godt med elastik i. Ja. Det var godt. Jamen, vi ses hos lille Malene. Gider du ikke lige vende rundt en gang? Jo. Så vi lige kan se den bagfra os. Den er så flot. Så, det er et must have til din vintergarderobe. Den er simpelthen så skøn. Vi ses. Hej.